at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det, og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Jeg tror, at altså, hun vil reagere voldsomt på terrassen her. Det vil hun virkelig synes er lækkert. Ja. Og så er blomstervalget også lige i øjet. Ja. Det lyder meget godt, synes jeg. Så er den der. Endnu en grund til at komme ud i haven. En gynge til lille karm. Jeg er rigtig glad, hvis I gør det. Like alle mine filmer ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid. Det er bare så, I ved det. Specielt vigtigt, at overgangen fra hus til have er mere flydende. Det var ikke tilfældet for 3 dage siden, hvor der kun var 2 terrassedøre, men slet ingen terrasse. Nu er der en flot rustik klinkebelægning, læslåren og brændkide og flotte blokbedømme. Så er terrassen blevet færdig, blomsterne er blevet plantet, og på vejen der står Christina, og klar til at se den nye ønsker, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad vi siger til det. Ja. Ja, det er helt. Det bliver godt forstået. Ja. Ej, nej. Vi skal gå ind og se det. Det er så, ja. Kom. Svært at forestille sig et færdigt resultat. Ja. Ved siden er der lagt klinker, bygget med færdigheder og plantet blomster i nogle af hendes yndlingsfarver.